Ja, så vil jeg gerne bruge lidt tid på at fortælle om, hvordan man laver panoramafotos med Hugin. Først vil jeg lige komme lidt ind på optageteknik. Jeg har her en masse billeder fra en hyggelig tur, vi havde med fotoklubben i august. Og der fik vi blandt andet opgaven at tage et panorama. Når man gør det, så er der altså nogle ting, man kan gøre for at gøre det hele nemmere for sig selv. Prøv at bemærke her, at jeg starter med et billede af min meget, meget fine pegefinger, der peger mod højre. Så tager jeg fire billeder, fem billeder faktisk, og så en tommelfinger, der vender nedad. På den måde kan jeg se, at de her fem billeder, der ligger imellem, jamen det er en del af et panorama. Og det er dejligt nemt, når jeg her en måned senere skal forsøge at finde rundt i, hvad der er panoramabilleder og hvad der ikke er. Selve billederne er taget med et rimeligt stort overlap. Så går vi bare igennem dem ret hurtigt. Det er altså cirka en tredjedel, hvis du bemærker cirka her, en tredjedel til højre eller fra højre. Det er lige med den første tredjedel i venstre i næste billede. Alle indstillinger, altså lys, det er blænde, det er lukketid, og det er en hvidbalance, de er stillet på manuelt. Og det er vigtigt, fordi så er jeg sikker på at få det samme lys over hele billedet her. Jeg kan kun sige, at min erfaring er, at hvis jeg er rigtig grundig og opmærksom i optageøjeblikket, så er mit arbejde bagefter ved computeren noget nemmere. Så jeg vil klart anbefale, at du er meget opmærksom på at bruge de rigtige lysindstillinger og sørge for, at der er et rimelig stort overlap mellem billederne, fordi så kan programmet nemlig selv regne ud, hvor de overlap de er henne. Godt. Det var det billede, jeg ville arbejde med. Så finder jeg frem til Hugin-programmet. Hugin er et gratis program, og det er en pris, vi godt kan lide. Vi har vinduet her, man får op. Og det første, Hugin gerne vil have videre mig, det er, jamen, hvad er det for nogle billeder, der skal sættes sammen? Og dem skal jeg lige have udpeget. Finder den her, og jeg er igen meget, meget glad for at have billedet af mine tommelfingre, for det gør det altså nærmere. Nu kan jeg bare lige se, jamen det er de her fem, og ikke mere pjat, så jeg siger åben. Hugin er faktisk så begavet, så den går ind og læser, jamen det er taget med 50 mm, det læser den i arkivsdata, det er jo sådan set meget smart. Så klikker jeg på Align. Og nu går Hugin i gang med at arbejde. Den laver nogle trick med at konvertere det til TIFF-format, og den reducerer størrelsen på den. Og derefter, nu kan vi se, her finder den 3500 keypoints. Det er temmelig meget, men det er fint, så har den helt styr på, hvor de forskellige ting de er henne. Så det går jo fint, det her. Den skal lige have over at arbejde lidt, og det tager selvfølgelig lidt tid. Ja, her starter med nogle billeder, der er taget med en 50 mm, og det er rimelig nemt for programmet at regne med, fordi der er ikke nogen styrtende linjer eller noget, der skal rettes op på. Det kan Hugin også godt finde ud af, men hvis du er nybegynder med Hugin, så er det måske en idé lige at prøve med i det små først. Det her er rimelig simpelt. Så det går også uden de store digitale. Nu vil vi se, nu har den fået fat, og nu har den faktisk lavet et panorama. Her kan jeg så lege, og jeg kan ikke helt forklare, hvad det er, der foregår her. Det eneste, jeg kan sige, det er, at det her, det skal man lege med for at finde ud af det. Men umiddelbart så er der ikke noget at se med lysovergange eller fejl i billedet, så jeg synes faktisk, det ser meget fint ud. Så det er jeg vældig tilfreds med.
jeg lukker for mit preview her. Og så kan jeg lige se her, at den har fundet 80 kontrolpunkter. Og det kan da være, hvis jeg kigger, så kan jeg finde dem her. Ja, her kan vi se, hvordan den har gået ind og finder bestemte punkter i billedet. Det er jo så en anden ting, man skal være opmærksom på, når man tager billederne. Det er altså sådan noget som det her, det er rigtig godt, fordi her er nogle meget markante overgangspunkter at arbejde med. Et billede af en horisont med en solnedgang for eksempel, der kan det altså være svært lige at finde et nøjagtigt punkt at arbejde med. Men sådan noget her med lodrette linjer osv., det er forholdsvis nemt at med at gøre. Jeg går tilbage her til hovedbilledet, og jeg er egentlig så vældig tilfreds. Så jeg siger lav panorama, så vil den lige have vide, hvor skal det panorama ligge henne. Så jeg finder lige frem til, hvor de filer starter. Det er nu bare sådan, jeg gør det, hvis du har en anden måde at gøre det på. Og nu går den så i gang med at stitche sammen. Og det er veldig fint og avanceret, det der foregår her. Det er ikke noget, man får ret meget ud af at kigge på, men den har i hvert fald travlt. Sådan. Nu er den faktisk færdig. Så hvis jeg tager og går tilbage til min mappe, så kan jeg lige se, at jeg har mit panorama her. Det ser sådan her ud. Og det, der er fascinerende ved panoramabilleder, det er jo altså, at alle detaljerne er intakte. Hvis jeg havde taget billedet med en vidvinkel, så ville jeg slet ikke være i stand til at gå så langt ind og kigge. Og programmet har gjort det meget, meget fint. Der er ikke noget at se på, hvor overgangen mellem de forskellige billeder er. Det her er også et forholdsvis simpelt billede at lave panorama på. Men det er i al sin gribende enkelhed sådan Hugin kan bruges til at lave panoramabilleder med. Og altså igen, vær omhyggelig i optagelsen. Det betyder altså meget. Ja, jeg vil lige lave en lille pause her, så går jeg videre med sådan mere avancerede ting i den næste video. Jeg slutter her.